Hold da kæft, mand! Satan! Nej, her er også en! Johan Stikker! Og vi har fundet dem! Hold kæft, mand! Hold nu kæft! Ja. Det daler ned noget af en fætter! Nu er det bamser! Hva? Sådan der! Du laver ikke om til mig! De er der ikke mere, Jørgen. Nej, vi skal lige åbne, når det ligger sådan. Det kan bamse her. Hold da kæft! Den er fin. Kæft, de er flot. Nej, hvor er de flot. Ej, for fanden i pokker i vold, mand. Kan nu? Kom af. For fanden af. Hold da kæft, jeg ryger over bord. Så er den rene svist på. Vi er ikke tid til at hjælpe dig nu. Nej! Hold da kæft. Hold nu fat! Det gør jeg også. Er han på nu? Ja, men jeg står af helvede. Bjørn, du... Nej. Vi står også med en. Jeg kan ikke se, det er så voldsomt. Jeg er lige ved at brække det her. Ellers er det hårdt helt med. Hold nu kæft! Der er to gange. Det er også fordi, du skal have 2 gange. Ej nu kæft, de er store dem her. Er du op? Ja, det er på det. Okay. Kæft, de er store. Hold! Hold fanden, de ser store. Hold nu kæft, den er flot. Pas på! Det er største. Yes! En Den basse! er stor! Shit! En basse, mand! Kæft, den er hvor flot! Nej, vi har ikke nogen vægt med. Har vi ikke? Nej. Du kan også bare holde sådan, så tager jeg lige selv. Jo, den er snart fyldt 4. Den er snart fuld. Skal vi lige have billeder af den der stuetosk? Stuetosk, ja, den er stor. Kører du kameraet deroppe? Ja, det skulle det gerne. Den mangler skal også et øje. Kan lige holde den op? Du skal lige gøre det. Nej, det kan ikke mere. Det er jo vanvittigt. Ja, det var godt. Et mere. Min arm med skal helst kunne tåle lige at trække 2 mere op. Oj. Prøv lige at holde stangen der.